meget flottere ud i dit fotoapparat i virkeligheden. Fantastiske farver. Ja, det er mere klart. Ja. Ja, Det er mere. forskynder virkeligheden. Ja. Filmer du? Ja. Det gør jeg. Hvad kommer der så kommentarer med? Ja, I må gerne kommentere, hvad hedder den her bro? Den her bro, den hedder... Hvad hedder den? Storbælt. Den der båd, den hedder Kotsk. Ja. Ham der sidder i den bil, der han hedder Knud. Knud kører for hurtigt. Fordi Knud har nemlig en klumpfod med den højre fod. Den er alt for tung, så han lægger og speeder. Og der har vi Jesper. Jeg kører over motorvejen. Jeg vil hellere flyve en flyvemaskine. Gør du det? Hvornår bliver det vist? Hvornår bliver det sendt? I aften. Eller i nat. Ja. Altså skal I vælge lige jazz, sang. Har du optaget noget jazz? Ja, så skal jeg gå på det i. Har du noget med hollænderne? Ja, nej, ikke med holderne. Det er kun jer, jeg optager. Det er Mona Lisa. Ja. Det var Mona Lisa. Elisa. Ja, jeg optager